Hej derude, og velkommen indenfor i AI-revolutionen. Mit navn det er Mikkel Rosenvold, og jeg er jeres faste vært, og det er sammen med min gode makker, Anders Bæk. Hej Anders, velkommen til dig. Mange tak, Mikkel. Anders, vi har et rigtig spændende program i dag. Vi skal tale lidt om Nvidias regnskab, så skal vi tale lidt om AI-nyheder fra Microsoft. Også lidt måske lidt blandede nyheder fra OpenAI, og så det begreb, der er ved at vinde frem, der hedder AI of Things. Så vi tager lige sådan en god roundup af nogle AI-nyheder, uden nødvendigvis en stort kæmpe emne. Som altid, hvis man er interesseret i mere flere nyheder, mere coverage af AI, så kan man jo følge dig, Anders, inde på LinkedIn, hvor du har et rigtig godt AI-nyhedsbrev, som er begyndt at få rigtig mange følgere. Og så, Anders, begynder vi jo at nærme os udgivelsesdatoen for din bog AI-epoken. Det er 4. juni, har jeg ret i det? Ja. Fantastisk. Så her om en uge, tirsdag næste uge. Og hvad er sådan elevator-pitchet på, hvorfor man skal ud og investere i den her bog? Jamen, det er jo det her med, at vi hører jo hele tiden, at det sidder vi jo næsten konstant og snakker om, men vi hører tit det her med, at AI, kunstig intelligens, det bliver den her alt revolutionerende teknologi, det kommer til at vende op og ned på det hele. Det synes jeg rigtig tit, man hører, men rent faktisk er det jo ret sjældent, at den påstand bliver fulgt op med sådan nogle helt konkrete og lavpraktiske eksempler. Altså, hvad kommer der til at ske? Hvorfor bliver det den her samfundsændrende teknologi, som vi hele tiden hører? Så det var egentlig det, jeg besluttede mig for at skrive den her bog om. Så som du siger, bogen hedder jo AI-epoken, og med taglinen, der hedder, sådan vil kunstig intelligens revolutionere fremtiden. Så den dykker altså meget, meget konkret ned i, hvad der kommer til at ske herfra. Altså jeg siger det her med, at den tager læseren på en rejse ind i fremtiden, for at blive lidt dramatisk, og belyser sådan meget, meget konkret, hvordan at kunstig intelligens, det på godt og ondt, vil vende op og ned på vores samfund, hverdag, arbejdsplads, skolesystem, sundhedsvæsen herfra. Jeg har jo fået lov at læse lidt med på nogle afsnit tidligere, Anders, så jeg er rigtig, rigtig spændt på det. Nogle af tingene har vi selvfølgelig foldet ud her i podcasten, men der er også masser af andre spændende emner, som jeg glæder mig til at læse om. Og så er der skrevet forord af Martin Thorborg, er det rigtigt forstået? Jo, lige præcis. Spændende. Det var Martin, som vi jo havde som gæst herinde. Ja, lige præcis. Jeg tror næsten, det er et års tid siden. Det er faktisk lidt vildt. Det begynder at nærme sig. Det er et lille år, vi havde ham inde. Så det er jo for mig jeg kunne bogstaveligt talt ikke finde på en person, der vil være bedre til at jeg vil være mere stolt af, men som vil være bedre til at skrive forord. Altså Martin har jo været med på internetbølgen siden, altså som en af de første. Så hvis man skal have nogen, der har forstand og altså er stor inden for de her store teknologibølger, så er han i hvert fald den helt rigtige. Så Martin har skrevet forordet, og den er jo udgivet af det forlag, der hedder Grønningen 1, som blandt andet har udgivet store bøger som Vanedyr og Gobler Elles Baglæns af Niklas Brandborg. Så jeg er super stolt af, at det kan jeg godt forstå, Anders. Både Martin og Grønning har valgt at udgive den. Det er på sin plads at sige tillykke. Jo, tak. Og selvom den først udkommer 4. juni, så kan man altså allerede nu gå ind på saxo.com og forudbestille den. Man kan bruge rabatkoden EPOKEN, EPOKEN, til at få rabat. Men det er noget med, det kun er de første 50, der får rabat. Er det rigtigt forstået? Lige præcis. Det er... Det er de første 50, der går ind og bruger den, hvor den her rabat på 15%, den gælder. Så det, håber der er nogle af lytterne, der har lyst til at læse med. Og jeg synes, det er lidt fedt. Den ligger faktisk allerede på, lige nu i skrivende stund, eller når vi optager det her, der ligger den på plads 20 på bestsellerlisten inde på Saxo. Så der er allerede et godt gang i salget. Så hvis der er nogen af lytterne, der har lyst til at læse med, så endelig gå ind og brug rabatkoden. Der er lidt sommerferielæsning i hvert fald. Anders, selvom vi håber på, at du får solgt en masse af din bog, så kan du nok ikke komme til helt at matche de salgstal, vi har fået fra Nvidia. Det var mit forsøg på at lave en bro over til ugens første emne. Det var noget af en vanvittig segway. Ja, det var det lidt. Bær over med mig. Det var noget af en regnskab, de smed på bordet, og også bedre, end mange måske havde frygtet efter nogle af de andre regnskaber og salgstal, vi har set på det sidste inden for sektoren. Hvordan ser du på det her Nvidia-regnskab?
Jamen, det var jo, det steg jo alle forventningerne, og i forhold taget i betragtning af Nvidia, de allerede er op med 97% siden year to date, altså siden 1. januar, så var der altså rigtig, rigtig store forventninger til regnskabstallene, men endnu en gang, det er jo efterhånden, har de jo en ret god track record for at gøre nu her, men endnu en gang, der stak de altså rekorderne, og jeg synes, der var en analytiker, der opsummerede det meget sjovt. Han sagde, at der er 3 ting her i livet, der er sikre. Det er døden, det er skatter, og det er, at Nvidia, de slår Wall Streets forventninger. Så det kan godt være, at han måske blev taget lidt af den her euforistemning, fordi når alt kommer til alt, så tror jeg nok, at vi skal se, at de på et tidspunkt kan risikere ikke at overstige dem. Men i hvert fald for nu ser det rigtig, rigtig godt ud. Og de slog både forventningerne på toplinjen, på bundlinjen, på marginerne. Men det, jeg tror, det vigtigste for, som analytikerne og aktiemarkedet generelt, vi fulgte med i, det var også fremtidsudsigterne. Fordi de gav jo nok så gode regnskabstal i det her kvartal, men hvis luften er ved at sive ud af ballonen, så havde aktien taget et stort hug nedad. Men der var de ret skråsikre og meget optimistiske og sagde, at deres nuværende mest sælgende produkt, det der hedder deres H100 GPU, den storsælger og efterspørgselen er faktisk, altså den er ikke faldende, den er rent faktisk stigende. Og så sagde han også, at deres kommende Blackwell, den næste GPU, de sælger, den vil blive sat til salg her senere på året, og skulle ifølge Nvidia være 30 gange hurtigere end den her H100 GPU. Der siger han også, at efterspørgselen den overstiger langt, hvad de kan nå at producere, og det vil formentlig foregå sådan lang tid ind i 2025. Så det var sådan nogle, efterspørgselen, den er stadig meget, meget stærk efter deres AI-træningscomputere. Det må man sige, på den måde virker Nvidia er også noget investeringsmæssigt, det er som sådan en proxybet, der sådan dækker hele AI-bølgen, uden at man nødvendigvis behøver at satse på, om det lige er Microsoft, eller Apple, eller hvem der lige får knækket kode med de rigtige produkter. Der ligger Nvidia altså bare og tjener penge hele vejen rundt, og er jo også et selskab, der er rigtig, rigtig svære at kopiere. Vi taler i øjeblikket meget om kopimedicin inden for Novos fedmemedicin, ikke fordi vi skal tale om det, men for at sige, der er rigtig mange produktområder, der kan kopieres. Det er rigtig, rigtig svært at kopiere de her GPU'er med den enorme know-how og markedsposition, Nvidia har. Anders, et af de steder, hvor de her Nvidia-chips skal bruges, eller GPU'er skal bruges, det vil være i det, som Microsoft barsler lidt med, der hedder AI-computer. Kan du ikke lige prøve at forklare os, hvad det går ud på? Jo, må jeg ikke bare lige hurtigt, før vi lige går videre til Microsoft, bare lige fordi der blev nemlig sagt en anden ret spændende ting af Nvidias CEO. Det er jo ham, der hedder Jensen Huang. Han er jo efterhånden ved at blive sådan en lidt Steve Jobs-skikkelse. Ja. Han er ligesom Steve Jobs var klædt for, at han havde sin turtleneck, så man skal jo åbenbart have sådan et noget tøj, der kendetegner en, fordi Steve Jobs har sin turtleneck, og Jensen Huang, han har sin sorte læderjakke, som jeg tror ikke, der går ikke en dag, hvor han ikke lige præcis, hvor han ikke tager den her på, så det er sådan meget, meget karakteristisk. Det han sagde til slut i deres earnings kald, det var sådan et jeg tror man kan næsten kalde det sådan et mic drop moment, fordi han blev spurgt ind til noget med de her Blackwell GPU'er, og så sagde han her til sidst, at så sagde han, I skal bare lige vide, at vi er i gang med så vi er i fuld gang med at producere de her Blackwell, men vi er allerede i gang med at producere, eller med at udvikle på den næste. Så det vil sige, altså, hvis Blackwell, den er i forvejen er langt konkurrence, langt suverænt mest konkurrenceførende, så er det jo ret vildt, at han siger, at de er allerede ved at udvikle på den næste. Man kan dog så lidt vende den om, fordi igen, det var sådan et mic drop moment, der var sådan en stillhed. Jeg tror bevidst, han lige, der var lige stillhed et par sekunder, så man lige kunne, okay, det kunne lige sive ind det her. Men når man lige måske, han er også kendt for at være en ret god markedsføringsmand. Og når man lige tænker over det, så er det måske ikke den helt store. Altså, det er jo lidt en ikke-nyhed, for man kan jo sige, den er jo billig. Altså, det er jo en billig nyhed lige at slippe der til allersidst. Altså, det vil svare lidt, det svarer jo, når man tænker over det, så svarer det jo lidt til, hvis Tim Cook, han efter de offentliggør iPhone 17 nu her, så siger han bagefter, og ved I hvad, folkens, vi er rent faktisk også allerede i gang med at udvikle på iPhone 18. Altså det er sådan lidt samt, det er nok ikke den helt store nyhed. Så det er stadig vildt, men den var måske lidt billig lige at slippe. Ja.
God sammenligning. Og super godt lige at få med for os at få afrundet Nvidia, som jeg tror rigtig, rigtig mange altså, holder øje med. De står i hvert fald, for nu der står de i hvert fald rigtig, rigtig stærkt. Ja. Det gør de. Vi skulle også tale lidt om Microsoft. Det var egentlig det, jeg spurgte i retning af om deres AI-computer. Hvad er det, der er for en størrelse, Anders? Jamen, Microsoft, de var her for jeg mener, en lille uges tid siden, der var de ude og offentliggøre en ny serie af computere. De kalder det Copilot Plus PCs. Ikke et specielt godt navn, men det er så det, de har valgt. Og det er, som navnet antyder, de kalder det en AI first computer. Altså nogle bærbare, hvor at hele arkitekturen er lavet efter, at AI-systemer skal kunne afvikles direkte på computeren. Det er det, der hedder Edge AI. Og det er en ret spændende udvikling, fordi det er nok et af de, altså kunstig intelligens som helhed vil afføde mange mindre paradigmer. Og et af de paradigmer, det nok vil afføde, det er skiftet fra clouden til at det bliver produceret på, at svaret bliver produceret på computeren. Altså når vi spørger ChatGPT om et svar i dag, så kommer svaret jo netop fra skyen. Altså det bliver genereret over på en server, der enten står her et sted i Europa eller over i USA, og det bliver så sendt til ens, der hvor man sidder og bruger ChatGPT fra, om det er ens computer eller smartphone. Men det er både, altså det kan jo både være, det gør det både langsomt, det gør det mere klimaskadende, det gør det dyrere. Der er sådan en række ulemper, så der er ingen tvivl om, at det vil være for de her store selskaber, der er det en kæmpe fordel, hvis man kan få svaret direkte genereret på computeren. Og det er så det her, de nye PC'er, de skulle være gode til. Og de viser et eksempel, altså fordi de vil virkelig, de går all in på det her Microsoft, så de vil implementere AI så mange steder som overhovedet muligt i ens arbejdsgange, om man så sidder og bruger Word, eller sidder og spiller computerspil. Og det de blandt andet viste, det var, at det er jo ChatGPT 4o, der så kører lokalt på computeren. Men det de viste, det var, at der var en person, der er inde og spille Minecraft, og så kan den her person direkte sidde og snakke med sin AI-assistent. Altså han kan spørge, hvordan skal jeg vinde over den her boss, eller hvordan skal jeg lave det her hus, eller hvad det nu kunne være, og så kan den her assistent altså svare direkte. Så det bliver, vi går bogstaveligt talt, at det bliver en meget, meget konkret AI-assistent, som man hele tiden har ved hånden. Vanvittigt spændende. Når vi taler om det her med at implementere AI mere decentralt og ude hos folk, så er der også begyndt at komme ild under det begreb, Anders, der hedder AI of Things. Vi kender jo allerede Internet of Things. Tanken om det her med, at alle de fysiske ting, der findes ude i gadebilledet for eksempel, eller derhjemme, skal være koblet op på internettet og dermed blive en form for smart devices. Alt fra gadelamper til støvsuger, hvad det ellers kan være. Hvad ligger der i AI of Things? Først, jeg vil gerne lige måske hurtigt tage credit for det, fordi det er egentlig et begreb, jeg selv har opfundet. Altså, jeg ved ikke, om det er jo ikke specielt genialt, men altså, det er jo bare det her med, at vi kender, eller mange af os kender det her begreb IoT, altså Internet of Things. Som du siger, det her med, at de sidste 10 år, der har vi skulle smide internettet i alt. Altså, vi skulle have de her smart device over det hele. Og vi begynder at se ind i en tid, hvor det kan vi godt droppe. Nu er det AI, der skal begynde, altså de her AI-assistenter, der begynder at dukke op i alle vores enheder. Meget, meget snart, der kan vi ikke gå uden for en dør, uden at vi støder ind i AI-assistenter. Og jeg tror, vi har nok snakket om mange af de her eksempler før, men det gælder jo, altså sådan, hvis vi skal blive helt lavpraktiske, så gælder det meget, meget snart, når man hører radio. Der vil være en AI-radiovært, man kan sidde og kommunikere med og sige, kan du ikke lige dykke lige lidt dybere ned i den her nyhed. Det vil være, når man ringer til sin bank, det vil være, når man ringer til sin forsikringsselskab, vil der være en AI, der omgående besvarer ens opkald. Det vil være, når der vil komme AI-telefonsælgere. Super, super træls bliver det helt sikkert, og man håber, der kommer noget regulering inden for det område. Og der vil, som vi også snakkede, jeg mener, vi snakkede lidt om det her sidst,
Men at der snart, og det er jo i kølvandet på OpenAI's nye lancering, det her med deres real-time voice assistent med ChatGPT, hvor man kan snakke med den direkte, uden forsinkelse, som om det egentlig bare er en person, og de har jo også skruet op for personligheden for den. Så vi ser ind i en udvikling, hvor der simpelthen begynder at komme AI-bekendtskaber op, AI-venner, sågar AI-kærester, kommer der sikkert også til at være. Så det vil sige, at det er ret interessant at tænke på den her, hvis vi stiller det op som en kurve, hvor i dag, der er 100% af ens daglige kommunikation, den foregår med et menneske. Men vi ser rent faktisk ind i en udvikling nu, hvor at mere og mere af vores daglige kommunikation, det vil blive overtaget af en AI. Altså vi vil kommunikere mere og mere med en AI-assistent, og vi står og kigger ind i, at i en relativt nær fremtid, måske lad os sige 20-30 år fra nu, og det kan også være, at det estimat, det er helt hen i vejret, fordi det kommer til at ske langt før. Det er svært at sige. Vi ser ind i en fremtid, hvor at på et tidspunkt, der vil det formentlig være, at 50%, vi vil ramme et punkt, hvor 50% af den daglige kommunikation, det foregår simpelthen med en AI. Når vi er på arbejde, så er det en AI-kollega, vi sidder og snakker med, og giver opgaver til, og når vi går rundt nede i supermarkedet, der vil der være AI-robotter, humanoide robotter, der går rundt og stiller tingene på op på hylderne. Så vi ser ind i, at ja, det er virkelig en AI-ficeret, hvis man kan bruge det, verden, som vi ser ind i. Og alt det her, det er jo også noget, jeg dykker meget mere ned i bogen. Sindssygt spændende, altså. Det kunne også godt forestille mig, bare et emne, vi dykker ind med ned. Vi har allerede talt lidt om de robotvisioner, men også hvordan det kommer til at spille. Og hvis jeg lige måske hurtigt må knytte en, fordi vi har jo før snakket om det her med, at vi ser ret sikkert ind i den her, det nævnte jeg lige før, men det her med humanoide robotter. Altså der kommer husrobotter i hjemmet, som der kan tage de huslige pligter. Men hvis der kommer husrobotter, hvis det er sandt, altså hvis det kommer til at ske, og det vil jeg sige, det gør det. Altså, det er spørgsmål tid. Det er et spørgsmål tid. Hvis der kommer husrobotter, så kommer der også fabriksrobotter, der arbejder på fabrikkerne. Der kommer frisørrobotter. Der kommer netop de her robotter, der står nede i Netto. Der kommer tjenerobotter. Det vil sige, der kommer til at ske en ret spændende, men måske også skræmmende udvikling. Fordi nu snakker vi før om det her med smart devices. De sidste 10 år, som sagt, der har vi gerne vil have så mange smart devices som muligt. Der er gået trendy at få så mange devices koblet op på nettet. Og jeg tror, det var i 2013, tror jeg, der steg antallet af smart devices, det oversteg antallet af mennesker. Og den kurve er jo bare eksploderet siden, så i dag der er der måske 30 milliarder smart devices. Men den samme udvikling vil vi formentlig se med de her kommende humanoide robotter. Så det vil sige, at vi ser ind i en fremtid, hvor på et tidspunkt, der vil der komme et punkt, hvor der er lige så mange af de her robotter, som der vil være mennesker. Men udviklingen vil ikke stoppe der. Hvis vi ekstrapolerer en lille smule frem, så vil der komme et tidspunkt, hvor der er 2 robotter for hvert et menneske, hvor der er 3 robotter for hvert et menneske, hvor der er 5 robotter, 10 robotter. Så vi ser simpelthen ind i en fremtid, i en relativt nær fremtid, hvor vi som mennesker, vi vil være i undertal. Når vi går en tur ned igennem byen, strøget her i Aarhus, eller over i København, jamen så vil vi i en nær fremtid være, der vil simpelthen være robotter over det hele. Der vil være igen, hvor end man kigger hen, håndværkerrobotter, tjenerobotter, det vil være vores race, der er i undertal. Om det er en spændende igen eller en skræmmende fremtid, det er nok lidt af begge dele. Tanken er i hvert fald sindssygt spændende, og det, man kan sige, hvis man synes, det virker science fiction-agtigt, så skal man huske på, det første skridt i for eksempel den der supermarkedsskæring, du taler om, er jo allerede taget ved at kassedamen stille og roligt ved at blive erstattet af det, man så kalder selvscan-kasser. Det er jo grundlæggende en robot, der sidder til mod. Det er relativt simpelt i forhold til, hvad man kan forestille sig, at AI kan, men det er jo allerede første skridt på den rejse. Ja, bestemt, og jeg tror, man skal også se det her, hvis vi bruger nogle andre paralleller tilbage fra tiden. Jeg tror, jeg vil have sværere ved, hvis jeg kunne rejse tilbage til 1900-tallet, så tror jeg vil have sværere ved at overtale en person der og sige, I skal bare lige vide, om 15 år, 20 år måske, der kører I alle sammen rundt i de her metalkasser med 4 hjul på, og den person, hvad fanden snakker du om? Det lyder, vi har jo ikke nogen, hvad fanden, hvor skal de køre hen? Hvor skal de køre på? Vi har jo ikke nogen, vi har jo kun, okay, I forstår, I forstår eksemplet. Og det samme, et andet godt eksempel, det er, at Bill Gates blev gjort ret meget grin med ham tilbage i starten af 80'erne, fordi han var ude og lave den her forudsigelse, hvor han sagde, at snart, meget, meget snart, der skal I bare lige vide, der har vi alle sammen en computer stående på vores skrivebord.
Og folk, de grinede jo deres røv i laser, fordi der var det jo kun store firmaer, der havde råd til computere. Men igen, den kommer altså, det er ikke bare, vi i dag har, eller lad os sige, det er jo også lang tid tilbage, den udvikling begyndte bare i 90'erne, men hvor vi havde en computer på hvert skrivebord, næsten i hvert et rum, og nu har vi jo fandme i hver en lomme, så ja, det lyder måske usandsynligt med de her humanoide robotter, men hvis man tænker på den her hurtiggående, eksponentielle teknologiske udvikling, så er det måske ikke helt så svært at forestille sig, at det er den fremtid, vi ser ind i. Sindssygt spændende. Og Anders, her afslutningsvis er lige en historie mere, jeg synes, vi lige skal dække, fordi det er noget, jeg stussede ret meget over, men det kan være, at du lige kan gøre os lidt klogere. Det var, at OpenAI skulle have mere eller mindre lukket deres AI-sikkerhedsteam. Er det en journalistisk stramning, de historier, man har læst på det, eller hvad er op og ned i det? Ja, nej, det synes jeg faktisk, det er egentlig en ret stor historie. Og en lidt skræmmende historie, fordi det kommer jo efter, at Ilya Sutskever, jeg tror faktisk ikke, vi har nævnt ham så mange gange her i løbet af vores afsnittene, men han er jo rent faktisk en af de absolut verdensførende AI-eksperter og AI-udviklere, og nogen kalder ham jo for faderen til ChatGPT, at det er hans skyld, at OpenAI er så langt førende med AI-teknologi. Men han sagde op her i sidste uge, og lige efter at han sagde op, der sagde, nu kan jeg ikke huske, jeg tror han hedder noget, jeg kan ikke huske hvad han hedder, men i hvert fald chefen for det her AI Alignment Team, som de kalder det, han sagde op lige efter, og derefter valgte de så at nedlægge det her team her, og han var så efterfølgende ude og sige, at han var det var den sværeste beslutning for ham at sige op, men han kunne mærke, at OpenAI, de var gået i en helt forkert retning. Det handler om nu, det er flashy produktlanceringer, som vi jo lige kunne se i sidste uge her, at det gør de rigtig meget, det gør de rigtig meget ud af at få skabt en masse hype, og så kommer sikkerheden lidt mere i anden række. Og som han også siger, vi står altså med en teknologi, der er den mest revolutionerende teknologi nogensinde, og det kan jo blive lige så farligt som atombomben, så det er ret vigtigt, at det bliver taget seriøst. Det bliver taget seriøst, og det mente han slet ikke, at OpenAI de gør mere. Sindssygt spændende. Det er i hvert fald noget, vi holder øje med, fordi sikkerhedsaspektet er sindssygt vigtigt, og måske også lidt underfortalt mange steder, synes jeg. Så det er i hvert fald noget, vi holder øje med, at dækker over kommende programmer. Anders, jeg tror mere eller mindre, det var, hvad vi nåede i det her program. Vi har begge to travlt, så nu bliver det en lidt kortere udgave i den her uge. Det kan være, at vi når lidt længere i næste gang, vi optager. Det er i hvert fald en stor fornøjelse at have dig med, og vi glæder os til at høre mere med, hvordan det går med bogen. Jeg glæder mig rigtig meget til at læse den, først og fremmest. Man kan som sagt forudbestille AI-Poken ind på saxo.com med rabatkoden i Poken, i POKEN, til de første 50 købere. Anders, tusind tak, fordi du var med. Jamen, selvfølgelig, Mikkel. Altid fornøjelse. I lige måde. Og tusind tak til alle jer derude, fordi I lytter med. Vi høres ved om cirka 14 dage.